Velkommen til KB Film Sønderborg, som står nede på Kongevej ved det gamle domhus, som nu er blevet til Statsskolen Annex. Domhuset på Kongevej er bygget i årene 1911-12, altså i tysk tid, og skulle rumme det, der svarer til en dansk byret. Huset blev opført som erstatning for det gamle retsbygning, der lå over, som lå, hvor Østergade udmunder i Perlegade, og blev bygget, så det også kunne fungere som lazaret. Derfor er der ingen dørtrin, men til gengæld brede døre. En del af den oprindelige udsmykning, herunder flere blyindfattede glasmalerier med motiver af slottet Augustenborg, Gotterup og Sønderborg samt byvåbnet og de flotte træpaneler er bevaret. Ifølge den samtidige avis var der på den preussiske finanslov fra 1911 opført mark, som førte ret til en ny retsbygning i Sønderborg. Der skulle skaffes lokaler til 5 dommere og opføres en fængselsbygning. Retsbygningen skønnes at ville koste 17.000 millioner mark og fængslet 29,50 mark. Efter at retten i Sønderborg omkring 2013 flyttede ud på Augustenborg Landevej, købte Statsskolen retsbygningen for at benytte den som anneks.